Denne video er optaget på Freakyville. Brian? Brian? Ja, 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 ja. Okay, okay. Jeg var lige rundt, og så prøvede jeg lige at finde nogen. Ja. Men de var så ikke hjemme. Nå. No. Men jeg har tre awesome gutter. Okay, fedt. Okay, okay, okay. Jeg fandt en, der er så føm med springstof. Det, ja, drømmer ja. Du ikke om. Hvem? Den mandlige el. Sådan! Sådan! Ja. Og så en EDB-ekspert. Ja. XP Gaming. Sådan! Sådan! Og så The Driver of the Mall. Tak, ja. Oh shit, son! Det er simpelthen det drømmehold. Det er drømmeholdet. Okay, ja. Skal du høre planen? Ja. Og det er, det er perfekt, det du har fundet. Fordi det vi gør, det er, at vi starter med at ankomme til banken. Så løber vi ind, og så får vi alle folk i banken ud derfra. På med maskerne, drenge, og så er det frem med våbnene, og så gør vi det her pis. Klar, ja. klar. Let's go, man! Let's go. Yes, ja. Vil jeg gerne lige sige, så det er simpelthen nederlæg, man! Det er crew, der kommer nu og røver dig ned og bange, så nederlæg, man! Pandafjæs! Ned! Ned! Det er ikke ned, det er helt ned! Gør nu, hvad han siger, Pandafjæs, han holder aldrig op, gør det nu. Så er det ud! Ud! Ud med dem, få dem ud! Få dem alle sammen ud! Få dem ud! Få dem ud! Okay, Angry Birds, hack døren for helvede! Okay, så er det lige over det andet specifikation, jeg har her. Så gå lige ind her, skal jeg sige. Lige er der. Det er kraft med Norte, du har det, Brian. Hvad skal vi have? Her får du en kokon. Hey, chef, kan du ikke bare åbne døren i stedet for? Det er fandme, jeg ved ikke helt, det er UTP, det er der. Hallo, kik. Den er jo låst op. Den er jo låst op. Stop, den er jo låst op. Kom. Vi går bare ind. Det er jo, kom så. Kom. Der er Saki. Kører om bagved, når vi får signalet fra os. Hvis jeg ikke sådan får hacket den dør ind til boksen, så råber jeg ud til jer, og hvis han ikke kan hacke den, eller hvis der er et eller andet, der kommer i vejen, så springer vi den op, og så skal I bare køre med det samme, I hører eksplosionen. Det er en Omega 5000, Brian, man. Jeg kan godt lige prøve den. Kan du hacke den? Jeg har kraftedeme, jeg tror sgu, de har Norton på, du. Du kan udvidenspakke, mand. Hvad fanden skal vi gøre, mand? Hvad fanden gør vi? Kom nu, Gæk. I dag, tak. Kom nu. Hvad gør vi? Men kom nu ikke det her. Fuck, der var eksplosionen. Så nu, Saki. Okay, ind og hent pengene! Hent pengene! Gex, samle alle pengene op. Okay, tag pengene og så giv dem til Gex. Han er sgu den stærkeste af os alle sammen, så må han sgu lige, han må bære dem. Jamen, jeg har en bærbar på mig jo. Hvem vil have den, så? Vi vil tage bærbaren. Ja. Tag da bærbaren. Og smid den også. Vi skal have de penge der. Det er en pæn box, sådan en Omega her. Tag nu pengene, Gex! God kvalitet. For helvede. Okay, ja, okay. Gex, tag de penge der. Ja, jeg tager. Jeg har penge nu. Skal vi have blokken med os? Nej, fuck det. Vi skal bare sted. Når vi så har alle tingene, så sørger vi for, at Gex han får pengene, fordi han er computerekspert, så han er god til tal. Og så tænker jeg, at så kører vi afsted derfra, og så burde vi kunne komme ud derfra uden nogen problemer overhovedet. Hvad siger du til det? Det er så awesome det der. Det bliver så godt det her. Det lykkedes det her. Det kan jeg mærke. Det kan jeg også mærke. Det bliver pissegodt det her, mand. Det bliver pissegodt. Okay, drenge, vi skal åbne den her port nu. Gex, prøv at hacke den. Hack den for helvede. Jamen, hey, man, der er ikke noget interface. Der sker ikke noget. Det er bare blank. Hurtigere, Gex. Kom nu. El, kan du gøre noget? Ja, det går sgu for langsomt der. Kom så, drenge. Stop. Vi springer. Væk for helvede. Væk, Gex. Kom væk, Gex. Kom væk. Kom nu. Godt. Kom så ud. Jeg skal køre med, altså.
ud af bilen, ud af bilen, ud af bilen, ud af bilen, ud af bilen. Okay, Gex, du har pengene. Gex, du har pengene. Har du pengene? Brian, der er fingeraftryk på håndtaget. Du er nødt til at tage det ind og skylde ud i toilettet. Kom, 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 hurtigere, hurtigere. Hvad for? Vi kan ikke bare tage den med. Der er mange fingre. Nej, nej, den skal skylde ud i toilettet. Hvorfor tager vi det ikke bare med? Nej, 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 du kan ikke gå alene. Molle, Molle, du må gå med. Gå med, Molle. Molle, hjælp Brian, det skal skyldes ud nu. Kom, kom, okay, okay, fint, så gør vi det. Okay, kom Molle, vi skal finde toilet. Vi skal finde toilet lige nu for helvede. Molle for helvede, kom nu. Ja. Vi skal finde toilet. Hvor fanden er toilet henne? Fuck, jeg kan høre politisirener, Molle. Molle, der er politisirener. Hvad fanden gør vi? Hvad fanden gør vi? Smid den her. Smid den. Hvad? Okay, ja. Smid den her. Ja. Kom nu. Okay, så er det ud, Molle. Ud. Løb. Fuck. Hvad fanden? Oh fuck. Øj, det er politiet. Janos. Okay, vi overgiver os. Kæft, de var nemme, drengene. Ja, der tog der ikke mange hardware-produkter at snyde dem, hva'? Det gør det ikke. Fingeraftryk på en eller anden dum lever. Altså, hvor skulle du gå og sætte fingeraftryk med? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har jo handsker på. Hvad skal I bruge jeres penge til, dreng? Jeg tror bare, jeg vil købe nogle elge og slippe dem fri på en gård. Er det ikke elge eller fælge? Og begge dele, faktisk. Nye fælge? Det er en god idé. Kom og klap med el og kig på en fæld. Tror jeg, det kunne være. Okay, nu roligt. Skal vi ikke... Er der noget af den cola der? Ja, da jeg satte den i på baren, der var tom, ikke? Hvad skal I bruge jeres penge på? Jamen, jeg tror, jeg køber et nyt Tesla-kort til min computer, så jeg kan hacke det der Norton-halløj der, vi slås lidt med, ikke? Altså, det er pro-account, det er ikke så nemme, kan jeg se her. Det er satme ikke nemme. Ah, lige om jeg køber nogle simuleringer her, det er fandme ikke nemme, det er kraftigt svært, du. Ja. Så jeg tænker at bruge min cloud, eventuelt lige tage en tur på casino eller noget. Lige investere dem derovre. Smart. Ja. Det er smart. Ja. Få dem til at yndling. Ja. Lad os skål på det, drenge. Det bliver rigtig godt. Skål! Skål! Tjing! Men hvad fanden skal vi gøre? Jeg ved det ikke. Vi ender jo bag trammer igen nu. Altså, vi er jo bare i fængslet. Det gør vi. Det er akkurat ligesom sidst. Åh, fuck. Men Brian, ja. Der er ikke andet for, end vi må bare vise folk, hvor skabet skal stå lige fra starten af. Ja, klart. Prøv at den her gang, der er der ingen kære mor. Ingen kære mor. De aner ikke, hvad der sker nu. De aner slet ikke, hvilket helvede vi kommer til at bringe til det her lortefængsel den her gang. Nej, præcis. Det er sådan, vi skal tænke. Du finder mig ikke i noget. Nej.